Jeg holder. Okay, lige kort, for nu har vi lavet den her video 3 eller 4 gange. Okay, vi har påskeløb, vi har lavet ikoner, vi har været på lejr. Hun har været på lejr. Vi har været til gospel, hvor hun blev skubbet ind i en højtaler. Jeg ved ikke, hvem den skyldige er. Det kan jeg desværre ikke svare på. Og så har vi Jesus. Og så har vi Jesus i nej, jo, det har vi. Vi har Jesus i baggrunden. Og så, ja, lige hurtig version. Ikoner, det var helt klart det sjoveste. Og det hyggeligste. Yeah. Det ligner lort. Hvad? Det ligner lort. Godt du altså. Du ved, jeg elsker dig. Ja, jeg går. Og vi har lavet påskeløb. Rigtig hyggeligt. Og det var sådan... Ja. Yeah. Og vi har lavet trosbekendelsen, og nu er Tone ked af det. Ja, det var det hele. Farvel.